Jeg vil bare sige velkommen til Nord Events. Vi holder event to gange om året med butiksindhaver og marketingchefer for ligesom at netværke og hygge sig og få noget godt at spise og lidt champagne. Jeg vil bare sige velkommen. At se så mange glade, dejlige mennesker, og så få lov at spille for dem. Absolut. Ingen tvivl er der om, at hele vores indkøbsmønster forandrer sig. Det er en udfordring, selvfølgelig for alle. Derfor er det jo fantastisk også i dag, at vi kan se, at der tages initiativer til, hvordan får vi markedsført os på en bedre måde? Altså, der er i hvert fald ikke nogen, der smider tøjet. Jeg smider ikke tøjet i dag. Det er der nok sikkert mange, der vil være glade for, at jeg ikke gør. Men der kommer i hvert fald nogle rigtig lækre sange, som folk godt kender. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, 'cause that's what friends are for. What's going on in that beautiful mind? I'm on a magical mystery ride, and you give me all you. I share the high now. And so I learned to depend on me. I decided long ago never to walk in anyone's shadow. Jeg elsker Nord. Det er fordi min veninde, der er chefredaktør på det. Jeg synes, det er sådan et super godt tiltag. Sandheden er jo, at hvis vi ikke handler i de butikker, hvor vi bor, altså nærmiljøet, så dør de. Men jeg synes, hun er så sej, og jeg ved, kommer til at skulle rode en lille smule ind i hjernerne på folk, der kommer. Så det bliver noget manipulation og noget kropsprogsaflæsning. Så det skal nok blive interessant. Ja, det hele handler om publikum. Det handler altid om folk selv. Så er det en knæk til knæk, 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 knæk ind i hovedet, okay? Min 10 gange i træk, gå fra den anden af. Jeg står så forfra en gang til. Nu, gå. Ja, to. Kig op på den gang. Fortsæt at sidde der. Få et billede af det. Kig op på mig bagefter. Okay, yes. Okay, så jeg får fornemmelsen for tre kort her. De tre konge, det er hjerte S. Hvis jeg nævner dit kort, så hånden ned igen. Man er til at skrive navnet ned på vedkommende her relativt klart og tydeligt. Bare fornavn, ikke mere, det eneste vi har brug for. Okay? Samme med skrift. Fortsæt at skrive inden for den dag. Men lad være med at bevæge hånden over hovedet. Du skal have navnet på den her hemmelige fødsel til rigtig højt. Birgitte, jeg vil gerne have dig til at tegne tegninger med et øjeblik. En simpel tegning. Godt, start for den af nu. Bum. Så klar. Nej, Birgitte. Vil du ikke vende om en gang og vise, hvad du har tegnet? Hvis jeg kan vende den, så vil jeg sige... Ej, jeg vil faktisk sige, at jeg er ret tilfreds. Ej!
det har været fantastisk. Altså, sangerinde Monique, det kan det ikke gøre større. Den bedste stemme i hele verden. Tryllekunstner Mikkel, fantastisk. Altså, jeg er blowing away. Jamen, når Mikkel kan stå der og gætte tal, årstal og navne på folk, som man overhovedet ikke kender. Jeg forstår det simpelthen. Og hvis han virkelig er så god, som det han lige har præsteret nu her, så er jeg ikke i tvivl om, så er han Gud. Nordmagasin kender jeg rigtig godt. Jeg har stor respekt for hendes samarbejde, og jeg har stor respekt for den måde, hun laver sin magasin på. Top eksklusiv, altid på første klasse. Det har været en fornøjelse. Det var meget festligt og professionelt og med højt humør. Det er skønt at se, at lokal forretningsliv og så videre kan samle sig om et event som det her. Jamen, mit forhold sådan helt tilbage er, at jeg kender Rina, har kendt hende i rigtig mange år. Og så har jeg været involveret i magasinet på forskellige måder, har bidraget med nogle artikler og skal i gang med et større samarbejde med Rina.